Okay, vi fortsætter. Det var min tur, så nu... undskyld, det var Julies tur, nu er det min tur. Jeg tager lige terningen herovre fra, og så tager vi dem her. Alle de her. Og så ruller vi. Sådan der, lad os se en gang, der var to træer. Lad os se en gang, nu heller lige holde dem der. Etteren skal låses, så har vi dem der og der. Jeg glemte den ting. Gjorde jeg ikke det dengang Julie fik? Nej, det gjorde jeg måske ikke. Sådan der. Godt. Hvad har vi lyst til? Hvad har vi lyst til? 1, 3, 4, 5. Det kunne være noget, der lader op til en eller anden rækkefølge her. Lad os prøve at gå efter det. 1, 3, 4. Vi laver hul til en 2. 5. Sådan der. Se, nu har jeg jo så to terninger her til at nå målet at få en 2. Og fordi jeg har den der til en op, så kan jeg, hvis jeg bare slår en 1'er eller en 2'er, så er det godt. Det må man gå. Ikke med dem, så må vi låse 4'eren der. Nej, lad os låse 6'eren. Åh ja, 6'eren kunne være god at låse. Fordi så kan det være mange, vi ruller igen. Kom så, ja, en 1'er. Se, det er en 1'er. Og så kan jeg lige køre den op på en 2'er. En 2'er der. Sådan der. Og så bruger jeg... Den smider vi ud. Står man skal smide ud her. Og så har jeg 1, 2, 3, 4, 5. Og lad os se engang, om ikke det giver mig... Jo, men sandt om det ikke gør. Det giver mig konspiratoren her. Se der, den er god. En grøn terning. Og så kan jeg vise jer, hvad det er for en. Det er den her. Se, den grønne terning, den hedder 1, 3, 5, 4, 2, fuldstændig. Det er for samme fra 1 til 5, den har ingen 6'er, i stedet for har den to stjerner. Og de to stjerner, de betyder, at når man ruller den, så må man ændre to terninger, som er ikke er låst, til lige hvad man har lyst til. Godt. Så er det Julies tur. Vi tager lige her, vi skal have den der, så skal vi have... Heroverfra tager vi sådan der. Nu har vi alle sammen her. Så mange. Og lad os prøve igen. Sådan der. Ja, lad os se en gang. Vi har et par her. Vi har en etter. Vi har den skal låses. Den låser vi her. Men se, det vi kunne gøre, det var, at vi kunne bruge... Hvis vi nu går efter 5 ens. Det er lidt våget. Men det kunne vi godt gå efter. Lad os prøve det. Så gør vi det, at det første vi gør, det er, at vi flytter en fra en til en anden. Og det vi gør, det er, at vi fjerner en fra den der. Og så lægger vi en over på den her. Så har vi nemlig tre ens. Dum, dum, dum. Allerede der. Desværre skal vi jo låse den her. Men nu har vi låst et par. Og når vi har låst et par, så får vi en ekstra rød terning fra hyrden. Sådan der. Så nu skal vi bare slå en 2'er med en af dem her. Det skulle da ikke være umuligt. Yes, der var den. Der var 2'eren der. Nå, nej. Vi skal slå en mere endnu. Ej, Jesper, det er ikke godt det her. Vi ruller den sidste, og det bliver også en 2'er. Nej, så blev det en 1'er. Ah, nå, okay. Altså, nogle gange så dummer man sig. Det er også en del af at spille spil. De er ikke alle sammen lige. Vi kan se engang her, de er ikke alle sammen lige. Giver de 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Ja, de giver mere end... ja, de giver desværre ikke ret meget. Vi kan tage den her. Den giver en terning ekstra, og to af de der, når vi bruger den. Den er okay, den er fin nok at have. Og fordi vi har taget en rød, så kan vi tage to herover. Dem kunne vi godt have brugt før. Dem lægger vi her. Sådan der. Godt. Så er det min tur. Der. Vi har tre her. Vi har en her, som vi skal huske altid. Starter med at være tre. Så har vi den der. Så nu tager vi alle sammen her. Og ruller. Den bliver lidt væk. Sådan ruller. Sådan. Lad os se en gang, hvad gav det. Åh, den var god. Det er altid godt, når den der kommer frem. Lad os lige se en gang, hvad er det, vi gerne vil gå efter. Vi har i hvert fald to træer og to sekser, men vi kan lave to af dem om, så vi har mindst fire.
Undskyld. Lad os se en gang. Hvad vil vi gerne? Hvad vil vi gerne? Hvad vil vi gerne? Vi har 2, 4, 5. 5 terninger. Og vi kan sætte... den kommer ind som en 3'er, den der. Så vi har faktisk 3 3'er allerede nu. Vi kan lave 2 om. Vi har faktisk allerede nu 5 3'er. Ja, jeg tror, vi går efter noget med en masse. Der er en til her. Ja, lad os gøre det. Vi vil gerne have en af dem derop. Okay, godt. Så vi siger, den her, den låser vi. Den her låser vi. Den her låser vi. Så kan vi tage 2 andre og lave dem om. Den her, den er ikke bedre eller dårligere til at slå træer end så meget andet. Hey. Vi kan... Det er jo den her til en træer, og den her til en træer. Se nu her, ved at bruge den her, ikke? Og så har vi den her. Den kan vi bruge den der til at låse som en terning, vi allerede har i forvejen. Sådan der, og så skal vi i virkeligheden rulle den igen, og den gav en etter. Sådan, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ens, og det bliver simpelthen Royal Attendance. Så, desværre, Julie, nu tror jeg, at der er ved at være, vi kan lige tage nogle terningerne herop, sådan der, en der og en der, sådan der, nu har vi bare, der er gang i den, godt, over til Julie. Ja, vi skal lige have, ups, jeg graver lige noget her, vi har 3 startterninger, det er altid, det er meget godt lige at lægge ud, sådan så man lige kan huske, hvor mange man har, fordi det kan faktisk godt være lidt svært at holde overblikket. Hyrden har vi ikke haft i gang endnu, fordi vi har jo ikke slået et par. Og så har vi den der, og vi kan bruge den her, vi kan bruge den der. Nu starter vi bare med vores... Og se, vi har altså virkelig meget brug for nogle flere terninger her. Sådan. Der er i hvert fald allerede en masse træer, men altså... Ja, jo, altså det kunne jo være godt, hvis vi kunne gå efter den der 5 af den samme slags. Det kunne faktisk være rigtig godt. Der er ikke noget, vi kunne... Jamen det prøver vi. Det tror jeg, vi gør. Så vi tager de her træer og lægger dem. Dum. Låser dem fast her. Sådan. Så sidder de fast. Alle træerne. Skulle vi simpelthen... Og så har vi låst et par, så kommer den her i spil. Den er ikke slået, så den ligger der. Men det, man kan sige, det er, at nu det er vores den her. Sådan. Det, vi kunne gøre, det var, at vi kunne bruge sådan en piper. Der. Og så lave den her til en træer. Så har vi allerede 4. Så nu skal vi bare slå 1 træer mere. Det må vi kunne. Jo, det kan vi godt. Sådan der. Der var 1 træer mere. Se, det var grund til, at jeg råbte det var fordi, jeg tænkte, vi kunne flytte noget fra den ene til den anden, men faktisk havde vi kun 1, fordi den var jo kommet ind på den måde. Så vi ruller igen. Ja, egentlig så er det jo lige meget, fordi vi har jo det, vi gerne vil have. Vi har dem der, vi ruller lige for et års skyld, en 4, bum, den er låst der. Vi har nu 5 af en slags, og 5 af en slags giver os en overseer her, som er 4, så den kommer herned, og så har vi en, vi tager den heroppe, ups, så tager vi den her og siger, hvor er 4, der, så den er 4, når vi starter, sådan der, Julies tur, min tur, den er en fast, en 3'er, der har vi nogle ekstra her. Så har vi de 3 her, og vi har den her og den her. Sådan, den kan vi da lægge. Vi tager alle de andre. Se, nu begynder det at være, og den kan vi bruge igen. Nu begynder det at være sådan, at hvis man slår rigtig mange ens, så kan man begynde at gå efter at vinde spillet. Se, der, hvad har vi her? Vi har 2 etter, men den vil vi gerne slå om, for den har jo den lækre bagside der, så har vi 2 2'er og 2 4'er og lad os se engang. Vi har 3 par. Skal vi se, om der er noget, der hedder 3 par. Ja, der er den deroppe. 3 par. Men se, en som jeg virkelig har kigget på, det er den her. Fordi den siger, lav alle dine grå terninger om til nøjagtigt, hvad du har lyst til. Jeg vil hellere have flere terninger. Ja, jeg tror heller sådan der. Så det vi gør, det er, at jeg sætter de 2 der fast. Ja, den anden, den går vi efter, og så håber vi ikke, at Julie tager den. Hun kan jo ikke høre, hvad jeg siger. Sådan der. Så vi har nu 3 par, og vi skal låse den her. Er der noget, vi kan gøre
for at forhindre det. Ho, vi har også den her træer jo. Nu skal vi se. Der er heroppe, der, hvis vi virkelig kigger op på de høje hylder her, så har vi jo tre af en slags og to par. Tre af en slags og fire af en slags. Ej, den er svær, men tre af en slags og to par. Ja. Ja, vi kunne jo. Hvis vi nu låser den, frigiver de her to. Nej, de to her er. Og så ruller dem. To par. Og tre af en slags. Det må vi kunne. Sådan der, ja. Og ja, okay, forresten, jeg kan jo bare bruge den her. Hov. Nu låser jeg den. Og den her, den kan jeg gøre til lige, hvad jeg har lyst til. Jeg kunne jo for eksempel lave den til en træer. Så nu har jeg 4 ens, 3 ens og et par. Så det vil faktisk sige, at der er frit valg på alle hylder her. Og jeg 3 af en slags og 2 par. Det er simpelthen den, jeg har på sig. Den er sindssygt god her. Den giver. Nu ruller vi bare ind over. Fuldstændig. Ja, det var den tur. Nu tror jeg snart, vi går efter guldet her. Så er det herover. Ja, 1, 2, 3. Det var den ekstra til hyrden. Så er der den her, og så skal vi have øj, ned på gulvet med det hele. Jeg er lige nødt til at rave det der. Ned på gulvet, kom den. Sådan der. Så har vi dem. Okay. Skal vi gøre noget? Altså, vi har meget brug for at få fat i nogle flere terninger. Vi tager dem her. Hov, undskyld, den kan vi tage nu. Og den er en 4 fra starten. Den er en 4, så nu ruller vi. Vi har 2 4. Den her skal vi låse. Den skal låses. Der er 2. 3 par kunne være fint. Jeg skal prøve dem der. De her kan. Den kan komme i spil som en 4. Den her kan vi nu rulle med. Den kan komme i spil som 4. Det er 3 ens. 4 ens. Ej, det er simpelthen for svært det her, tror jeg. 3 par. Vi tager 3 par, så vi lader være med at køre den ind, og så sætter vi den der. Så har vi 3 par, så kan vi rulle med alle dem her igen. Og så skulle vi gerne prøve at se, om vi kunne få et par ud af det her. Og det gjorde vi. Så vi har nu 3 par. Og vi kan godt slå den der, ja. Og så går vi op og kigger. 3 par. Der får vi simpelthen den her Green Traderen. Og se, den har den evne, at hver gang det er vores tur, udover vi har en terning, så får vi også 2 af de der. Dem kan vi virkelig godt bruge. Det var Julens tur. Så er det min tur. Og jeg tror, at det er ved at være på tide at gå efter guldet. Så det er noget med at sætte alle de her terninger ud, så vi er sikre på, at vi har dem alle sammen med. Og 2 der, det er godt nok vildt, det her er. Og den her. Sådan der. Alle de der terninger. Som I kan se, så skal man jo have, for at få dronningen op, så skal man have 7 af en slags. 7 af en slags. Skal vi se, om ikke vi kan det. Ah, det går nok mange. Jeg ruller lige dem her først. Sådan der, og så tager vi alle dem her bagefter. Og 3'eren kan vi lige lade stå. Kom nu. 3, og så tager vi alle dem her. Og så kan vi lægge den op. Hvis det er det, vi går efter, går vi efter 3'er. Lad os se, hvad er der. Der er 2 4'er, som vi skal låse. Jeg tror, vi går efter 4. 4. Der er mange 4'er. Nu må jeg lige vågne op her. Mange 4'er. 4 4'er der. Godt. Så kaster vi den her 3'er ind i spillet. Og så ruller vi igen. Vi ruller igen. Sådan der. Ja. Der var så ikke nogen 4'er. Men så kan vi bruge den her. Og sige, ja, men den her, den var en 4 alligevel. Det kan simpelthen ikke vende den rigtig rundt. 4 alligevel, og så låser vi den. Så nu har vi 5. Vi skal have 7. Og så en gang, vi tager her. Ups, kom så, så kører vi. Sådan der. Det var godt rull. Der er en 4, den låser vi. Se, den her,
Nu kan vi vælge to andre terninger og sige, at de kan være lige præcis det, vi har lyst til. Og det, vi har lyst til, de skal være 4. Så vi sætter den til 4. Og vi sætter, hvis jeg kunne finde ud af det, der, den til 4. Og så ruller vi igen. Og vi kan sætte de to til lige, hvad vi vil. Åh, det er vildt der. Det er simpelthen vildt. En 4. En 4. Og så ruller vi den her igen. Og en 4. Det er vildt. Det er simpelthen vildt det her. Det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Det, så mange har jeg simpelthen aldrig nogensinde oplevet. Det man så gør, det er, at man siger, godt, jeg har nu fået favor of the pharaoh ved at snakke med dronningen. Hun kommer ind her og er nu min. Og jeg har nu favor of the pharaoh, den lille træfigur. Og så sætter man, det var 4'erne, og det var 11 4'er, vi lavede her. Så kan vi lige tage alle de andre væk her. Sådan. Så nu husker man så, at man har lavet 11 4'er. Så er det slutspillet. Og det, det gælder om nu, det er så for jule herover at lave enten, var det 11 4'er, jeg havde, 11 5'er, 11 6'er, eller 12 anden vilkårlig type. Se, nu har jeg jo fuldstændig jordet jule her. Det skal dog lige siges, fordi jeg er første spiller. Så får jule den her op, der ligger op ved dronningen, som er en ekstra rød terning. Men lad os prøve at se en gang, om det overhovedet er muligt. Der er 1, der er 2, der er 3. Så er der en ekstra rød, fordi man ikke var første spiller. Så er der den der. Så er der den der, og vi får to af de her skarpe her. Værsgo. De kan jo også være, de kunne være. Så er der en 4. Så er der en grå her. En grå. Hvis vi slår et par, så kan vi få den her i gang. Og jeg må så sige, det er jo nu på tide, man bruger den her. Nu bruger vi den, det er faktisk første gang, vi bruger en. Vi bruger den her, får en terning og får to skarpe mere. Sådan der. Og det var sådan nogle her. En masse plusser der, så vi får en terning mere på det. Godt. Skal vi se, om det overhovedet kan lade sig gøre? Hvad har vi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 terninger. Ja. Nej. Så kan det jo ikke lade sig gøre. Altså, vi kan jo godt få sjov at rulle. Og den er ikke med nu. Vi prøver bare at få sjov at rulle for at se. Så I lige kan se det. Men altså, det er jo tabt. Normalt vil man bare sige slut, brudt, man ruller ikke. Men nu gør vi det bare. Sådan der, den der, den er låst. Den er låst. Eller vil vi hellere noget andet? Der er en masse 4 her. Ja, så pointen var den, hvis vi skulle gå efter noget, så skulle det jo være 5'er eller 6'er i virkeligheden, ikke? Men det kan den der terning jo ikke lave, så vi skulle have haft 12. Nu laver vi bare en masse 4'er, det er bare for sjov. Det her, det er bare pjat, det er pjat, vi har tabt, det er slut. Den der, den kører vi lige op på 4, ved at tage 2 her. Mm-hmm. Sådan der. Og så har vi låst en masse, og så tager vi... Nu har vi et par, så den kommer med. Vi ruller. Og så ser vi engang, der var en 3'er, som vi laver til en 4'er. Ved at tage den der væk. Sådan. Så prøver vi igen. Ja, ja, det er jo bare pjat det her. Godt. Der var så ikke nogen 4'er. Åh, nu kom jeg til fingeren fra en undskyld. Der var ikke nogen 4'er, så derfor så kunne vi rulle den her igen. Ja, så blev det en 4'er. Så blev det en 4'er, og vi fjerner en af vores her. Og så ruller vi igen. Der var en 4'er. Og så ruller vi igen. Der var heller ikke nogen, så bruger vi vores sidste genruller. Man kan mærke det den. Ej, det blev så en 5'er. Og så ruller vi. Og en 3'er. Og vi har så 2, 4, 6, 8, 4'er. Så det er, hvad vi kunne klare. Og vi har tabt. Se, hvis nu, at vi havde fået for eksempel 12 4'er her, så ville der ske det, at så ville den, der har faravn her, jo så skulle aflevere den herover, og nu er det så farven, der er derovre. Men fordi det var den, der startede og har dronningens favor her, så må man lave et genrul af det hele. Og der vil man så rulle med 1, 2, 3 røde her, en grå, den der kunne man rulle med, den, og man vil også få lov til at få dronningens hjælp her, som giver en terning i den farve, man ville. Så på den måde, så kunne man så
få et genrul og ligesom vinde alligevel. Ja, det var det. Jeg håber, at I har nydt det og har fået en god fornemmelse af, hvad spillet går ud på. Jeg kan se, når jeg nu kigger ned over her, at jeg har nok ikke haft en stor tendens til at, eller jeg har haft en tendens til ikke rigtig at tage de blå og de røde der, men det er jo lidt med, hvilken taktik man bruger. Okay, tak fordi I kiggede med. Som altid kan I se min mening om spillet ved at klikke på linket nede i kommentarfeltet. Godt, hej hej.